Ja, vi snakker om grupperede observationer nu. Og her har vi et lille skema over længden af score i millimeter. Og vi kan så se forskellige intervaller over i denne side. Og hyppigheden af de forskellige intervaller, hvor vi kan se, at der er 4 mellem 10 og 12 mm, 6 mellem 12 og 14 mm, og 10 mellem 14 og 16, hvilket er den største hyppighed, hvilket vil sige, at det er typeintervallet. Så har vi også målt frekvensen i procenter ved denne udregning, hvor vi ved hjælp af det kan vi så regne den kumulerede frekvens, hvor man så lægger de forskellige procenter sammen. Så vil jeg så snakke lidt om middelværdi, altså den gennemsnitlige værdi. Og den kan regnes ud ved hjælp af denne ligning, hvor man lægger de forskellige. Altså jeg går ud fra, at det er hvert interval, der er lige fordelt. Og derfor kan middelværdien så regnes ud ved hjælp af denne formel, ved at proppe de forskellige intervaller ind. Og der kan vi så se, at middelværdien altså bliver 15. Og her er så et boxplot. Det er godt nok ikke over det samme skema, men det er bare for at vise, hvordan et boxplot ser ud. Og for at lave et boxplot skal man bruge kvartilsættet, hvor vi kan se, at her for eksempel er den laveste måling, den mindste måling. Her har vi nedre kvartil, altså 25%. Her har vi middelværdien, eller medianen hedder det, som er midten. Her har vi øvre kvartil, som er 75%, og her har vi maksværdien. Og det er så sådan, man stiller et boxplot op.